ringer det på. Kan jeg så få lidt ro? Altså, det kan da ikke være rigtigt, at mig, som er en gammel mand, skal finde mig i det her. Ringer det kraftedeme på igen, mand. Hvem fanden er det nu? Jeg er faktisk i gang med at stryge. Jeg har virkelig brug for, at I får noget ro inde hos jer. Der kommer jeg sgu efter jer. Hvad tror du skal herind? Det kan du godt glemme. Altså, din mand har lige været forbi. Det kan ikke være rigtigt, mand. Du slapper I sgu af. Jeg står gamle op i min røvhuller, lejlighed. mand. Jeg er faktisk i gang med at stryge. Og hvad er det med mig? Det er løgn, mand. Hvad nu? Min mor siger altså, I larmer herinde. Kan I ikke holde op? Jeg kan ikke holde det ud mere. De bliver ved med at skælde mig ud, fordi... Jeg gider altså ikke mere, når du hele tiden smækker døren i hovedet på mig. Jeg vil gerne have, at du holder op med at larme. Hvem er det, der sender dig herover for at bede mig om at lade være med at larme? Min mor siger, hun ikke kunne stryge fred på gangen. Altså, jeg synes virkelig, det